Hej og velkommen til. Jeg vil her vise en demonstration af vores VR-projekt. Så, først og fremmest så har vi vores gevær her. Der har nogle teksturer på. Som man kan se, så går der en raycast herude af den her ende, som er den vi bruger til at skyde flaskerne med. Jeg kan lige illustrere her. Der spiller også en lyd, når man skyder, og der bliver instantieret et particle system. I forhold til at forhindre cybersickness, så har vi gjort, så man ikke kan bevæge sig som sådan. Det er bare rotation med hovedet. Du kan ikke gøre noget med controlleren. Nu viser den det ikke her, hvad jeg har inputs. Men lige nu prøver jeg at rykke rundt i forhold til, at man vil flytte sig, som der ellers vil være. Det har vi disabled, fordi vi føler, eller ikke at vi føler, men at videnskaben siger, at det er noget, der kan lede til cybersickness, hvis der er hurtige bevægelser eller mærkelige rotationer, som man ikke selv lige kan følge med i. I forhold til interaktion, så har vi også den her riffel, som er en forstørret version af den, vi har her, som man kan samle op og dreje rundt og smide rundt med. Man kan så også skyde flaskerne, der spiller et lyde, både for dem og herpå. De her lyde, de kan så variere i pitch. Og så kan man nulstille her. Og så genstarter scenen. Og så er man tilbage til hvor alt startede, så den her ligger herover igen, og flaskerne er kommet tilbage op at stå. Jeg vil her showcase vores 3D-model, og de animationer, vi har kommet på. Som man kan se, så er der en rig, der er sat på med Rigify her. Det her til har vi så tilføjet nogle animationer. Lige nu står den i den her stilling, fordi den er med i en keyframe. Det her er dens idle animation, hvor han klør sig lidt og står og tapper med foden. Så kan vi bevæge os videre til vores jump animation. Her er den lige midt i, så der ser lidt mærkeligt ud. Man kan se her, at den skal til at hoppe. Så starter vi animationen. Og så er der lidt ekstra tid bagpå her, fordi vi lige har justeret end. Og så, det var lidt for. Og det er så hoppeanimationen. Hvis vi så giver den lidt ekstra tid bagpå, så ser den sådan der ud. Og så kommer den tilbage op og stå. Der kan man også se riggen. Der er lidt nogle problemer med nogle meshes, der går over i hinanden her, men vi har ikke kunnet finde ud af, hvad det er, der årsager det. Så det er ikke noget, vi har kunnet løse. Og her til sidst, så har vi så walk cyclen, eller running animation. Der går han sådan lidt mærkeligt, men det passer også meget godt til vores karakter, som er en mærkelig lille gut. Og vi ved godt, at armene og benene går synkront op med hinanden, og det er normalt ikke sådan, de fleste går. Men det er et aktivt valg, vi har taget om at få dem til at passe sammen her og matche. Så snart mobilen her scanner QR-koden, som bare er et image egentlig, så instantierer den spillet. Og jeg trykker der på play game-knappen, hvilket gør, at spillet starter. Og når den rører ned og rammer i kasserne, så fortsætter den bare om og om igen.